husets hovedindgang, som går direkte ind i fordelergang. Og fra fordelergangen, der går vi her ind i husets køkken. Køkkenet er en fine, hvide, lyse elementer. Og fra køkkenet her, der går vi direkte over i spisestuen. Man har masser af lysindfald ind fra flere forskellige vinkler. Og her fra spisestuen, der går man direkte over i et rigtig hyggeligt sofaområde. Og så kan man gå direkte ud her i en rigtig stor og fin overdækket terrasse, hvor man også har mulighed for at gå videre ned i haven. Så er vi kommet op på husets første sal. Man kommer op her til en rigtig stor repo, hvor sælgere har et soveværelse lige nu. Tidligere har der været et lukket værelse, og man har selvfølgelig mulighed for at lukke det af igen, hvis man har behov for et værelse mere. Der er rigtig flotte trægulve over det hele, og udover den her store repo har man to rigtig fine børneværelser. Så er vi hernede i husets store badeværelse, som er rigtig flot moderniseret. Der er gulvvarme hernede, der er spa-bad, så er der brusenische, og så lige rundt her til højre, der har vi så også husets vaskerum. I forbindelse med kælderen, der har vi den her rigtig, rigtig store, flotte garage. Der er rigtig fint hernede, og der er klinkegulve på, og udover den selvfølgelig kan bruges som garage, så kan man jo også bruge den som opbevaring eller gildesal, eller ja, kun fantasien kan sætte grænser. Man kan gå tørskoet direkte ind her i kælderen, hvor vi også har to rigtig gode disponible rum. Grunden her er på 792 kvadratmeter, og den er mest anlagt i græs. Fra den overdækkede terrasse kan man gå videre her ned i haven, hvor man også har en lille platform, hvor man også kan have lidt havearrangement stående. Og derudover så har vi også sådan en lidt indelukket gårdhavemiljø derovre. Og i forbindelse med det, så har man også et skur til alle sine haveredskaber.